Mange mener, at velfærdsstaten er en dyr stat at vedligeholde. Vi danskere vil sikre os, at hvis vi kommer til skade, kan vi modtage hjælp lige med det samme, og at vi skal kunne hjælpe de svageste i samfundet. Det er altså ikke en ideel vedvarende stat på grund af de meget tunge udgifter. Men alligevel er velfærdsstaten en så nødvendig ting for os i Danmark. I fremtiden bliver man nødt til at skære de unødvendige udgifter fra, så vi med rationalitet kan opretholde vores velfærdsstat. Vi har tænkt over, hvordan man kan blive ved med at opretholde velfærdsstaten, og det har ledt os frem til følgende problemformulering og problemstillinger. Har velfærdsstaten en fremtid? Analyser fordele og ulemper ved den residuale velfærdsstatsmodel i forhold til den universelle velfærdsstatsmodel. Fordele og ulemper ved velfærdsstatsmodellerne. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om den residuale model og bagefter den universelle model. Man benytter sig mest af den residuale model i England og Amerika. Residual betyder tilbageblivende eller resterende, og markedet anses som den bedste fordelingsmekanisme af samfundets goder. Så det vil ligesom sige, at markedet fordeler samfundets goder. Og i den residuale model skal staten kunne yde støtte til de allerdårligst stillede i samfundet. Den universelle model, den benytter man sig mest af i Skandinavien, f.eks. Danmark. Og her spiller staten en stor rolle i fordelingen af goder, og markedets betydning er ikke lige så stor som den residuale. Så her er det altså staten, som fordeler goderne i forhold til den residuale model, hvor det var markedet. Staten forsøger at fremme lighed, således at alle kan modtage hjælp. Og så er det ligesom overførselsindkomsternes formål, er ligesom at sikre både den vertikale omfordeling og den horisontale omfordeling. I den vertikale omfordeling er det dem, som tjener mange penge, de skal give mere i skat, end dem, som ikke tjener så mange penge, hvilket man kalder progressiv beskatning. I horisontal omfordeling er det, imens man arbejder, sparer man op til en pension til sig selv. En distribution, altså det kan ligesom betegnes som en distribution fra den enkelte borgers yngre år til sig selv, når man er gammel. Nu når vi har set lidt på den residuelle model og den universelle model, kan vi ligesom sammenligne dem. Og vi kan så se, at i den residuelle model, der er det staten, de støtter kun dem, som ikke selv kan klare sig selv. Og det vil faktisk spare vores velfærdsstat for en masse, i visse tilfælde, unødvendige bekostninger. Et eksempel på for eksempel en unødvendig bekostning har jeg fra den hjemmeside, som jeg har brugt, som hedder nordjyske.dk. Og der kan man så spørge sig selv, om det er fair, at vi skal betale maden på bordet hos hr. Jensen, som er 60 år på efterløn, så at han kan spille golf med sine venner. Det er jo ikke ligesom fair for os, vel? Så det er blandt andet en af de masse unødvendige bekostninger, som vores universelle samfund, universelle model, velfærdsmodel, som vi har i vores samfund. Men på trods af alt det, så er det jo også meget rart at vide, at man kan komme til lægen, uanset hvem man er, og hvor godt ens helbred er. Så altså, selvfølgelig, hvis ens barn lige pludselig får en influenza, er det jo som, altså, man ved godt en influenza. Ja, altså, selvom ens barn får en influenza, og man godt ved, hvordan en influenza er, den går ligesom over efter et par uger i hvert fald, så er det jo meget rart, at man stadig har den mulighed for, at man kan tage til lægen og ligesom få det undersøgt, så man er helt sikker. Men i den residuelle model, så kan man ligesom selv sammensætte sine velfærdsydelser ved hjælp af private forsikringer, så at man kan tilpasse sine individuelle behov. Og men der er så dem uden private forsikringer. De kan meget sjældent søge hjælp, da de offentlige ydelser ikke er tilstrækkelige. Så det er for eksempel et minus ved den residuelle model. Men det ville da faktisk være meget rart, at man kunne sådan personliggøre sine velfærdsordninger, så man ikke kom til at betale til noget overflødigt. Og vores anden problemstilling hedder at diskutere de udfordringer, den universelle velfærdsstat står overfor i fremtiden, og nævne problemerne samt de løsninger, som man ud fra grundbogens teori kan pege på. Og den universelle velfærdsstat står altså over for nogle forskellige problemer, blandt andet globalisering, sundhedsvæsenet, befolkningens demografiske sammensætning og vores offentlige ydelser. Og med globalisering menes der, at den her stigende globalisering, som vi har i dag, er en fordel for økonomien. Velstanden vil altså blive øget for de fleste danskere. Men i forhold til de offentlige kasser, så betyder det altså, at der både kan komme flere udgifter, men også risiko for færre indtægter. Og dermed vil behovet for velfærdsreformerne altså blive endnu større. Øget rigdom fører til ekstra meget efterspørgsel efter de her velfærdsydelser inden for sundhedsområdet,
og derfor vil der være finansieringsproblemer ved at blive rigere i et velfærdssamfund som det danske. Og i de sidste mange år har vi f.eks. i Danmark haft rigtig stor indvandring af folk fra mindre udviklede lande, hvilket er dyrt for vores offentlige kasser, da de arbejder betydeligt mindre end resten af befolkningen, og det er derfor rigtig vigtigt at sørge for at få så mange som muligt arbejde, da det ellers er rigtig dyrt for vores velfærdsstat. Og så i forhold til sundhedsvæsenet, så kan en udfordring være, at der ikke er nok penge til, at alle kan få de nødvendige behandlinger, da pengene jo kommer fra staten og ikke fra borgerne selv. Og visse behandlinger er dyrere i dag, end de var før i tiden, og derfor har nogen måske ikke råd, og derfor må staten hjælpe med at finansiere dette. Og en løsning på det kan være at beslutte, at operationer, som f.eks. fedmeoperationer, som er en kosmetisk operation, at de skal brugerbetales, da staten prioriterer efter behov for, hvorvidt der skal en operation til eller ej. Så er der også udfordringer i forhold til ændringer i befolkningens demografiske sammensætning. Og det vil altså sige, at der er flere ældre og færre på arbejdsmarkedet, og det kan skabe konflikter mellem arbejderne, altså de erhvervsaktive, og de arbejdsløse, som er de erhvervspassive. Og det gør det, fordi at ældrebyrden den vokser, og ændringer i befolkningens demografiske sammensætning har en indflydelse på de offentlige udgifter. Altså med flere ældre er der behov for flere plejehjem og mere personale. Så det vil altså sige, at der kommer flere ældre mennesker i Danmark, i forhold til hvor lidt der egentlig bliver født. Og det er jo en stor generation, som gennem hele deres liv har betalt aktivt til staten og bidraget til at få vores velfærdsstat til at fungere. Og de går nu fra at betale til at modtage penge fra staten, og det vil altså blive dyrt for staten, da der skal ansættes mange flere læger i ældreplejen nu. Og en løsning på det vil være at hæve pensionsalderen, så ældre arbejder længere, eller egentlig at afskaffe efterlønnen, som velfærdsstaten faktisk allerede er ved at gøre. Så har vi de her mange offentlige ydelser i Danmark grundet vores høje skatteydelser. Vi har blandt andet kontanthjælp, og det kan være en udfordring for vores velfærdsstat. Og det kan det, da nogen finder det lige så nemt eller endda nemmere bare at modtage penge fra staten, end at arbejde sig til pengene. Og en løsning på det vil være måske at sænke dagpenge og kontanthjælpsordningen, eller at arbejderne bare får mere i mindsteløn, da det kan give større kontrast mellem kontanthjælp og mindstelønnen, og dermed vil man altså kunne se, at det faktisk er bedre at arbejde sig til pengene, og at det bedst kan betale sig. At få kontanthjælp og have sikret pension er nogle kendetegn for velfærdsstaten. Og der er derfor nogle grænser for, hvor lavt vi kan sænke kontanthjælpen, og hvor meget vi kan skære i pensionen. Vi har mange muligheder i forhold til det stigende antal af pensionister. Vi kan aktivere kontanthjælpsmodtagerne og flygtninge på ældreplejehjem, og på den måde få løst flere problemer på én gang. Vi kan ved brug af vores teknologiske muligheder erstatte nogle af opgaverne i ældreplejehjem, f.eks. kommunikation med brug af smartphones eller tablets. På den måde kan lægen nøjes med at kommunikere via teknologien, i stedet for at køre hele vejen hen på ældreplejehjemmet, når det handler om ting som kontrol og samtaler. Et væsentligt problem er, at der ikke fødes nok børn. Det kan ikke løses ved at hæve prisen på kondomer eller lignende, da det måske kunne føre til uønskede børn. En måde at løse det problem på kunne være at gøre det nemmere at få børn, imens man studerer. Den nuværende gennemsnitsalder for at få sit første barn ligger op omkring de 30 år. Derfor er der mange, der kun får ét barn, og fordi der skal 2 voksne til at lave ét barn, kommer der færre og færre børn. Ved at gøre det nemmere og mere normalt at få et barn efter omkring 2 års studier, sænker man alderen for første barn og hæver sandsynligheden for flere børn. Problemet ved det faldende antal børn er som sagt, at der ikke er balance imellem antallet af de unge og de gamle. Det kunne igen løses ved at tage nogle af alle de unge flygtninge i brug, i stedet for at kaste dem videre. I Danmark er virksomhedernes omkostningsniveau rigtig højt i forhold til mange andre lande, især U-landene. Det er naturligvis et problem, da det derfor er meget dyrere at producere varer i Danmark, end at få det gjort andre steder i verden.
I Danmark skal vi konstatere og acceptere, at vi er et videnskabsland og ikke et produktionsland. Altså at vi er for rige til at producere varer herhjemme. Vi har nemlig høje lønninger og høje arbejdsmiljøkrav. Vi skal derfor producere i andre lande, men til gengæld sørge for at bruge vores viden til noget herhjemme. Et problem ved, at en masse af de globale produktioner sker i lande som Indien, Kina og Thailand, er, at arbejdsmiljøet nogle steder er meget dårligt. Det kan vi gøre noget ved at købe varer markeret med Fairtrade eller lignende. Fremtidig teknologi vil med sikkerhed overtage en stor del af fabrikarbejdernes rolle, og det vil gøre det mere muligt at producere varer i Danmark. I Danmark bliver der i gennemsnittet født 1,7 børn per kvinde, og det er det laveste fødselstal i Skandinavien. Samtidig med at levealderen hæves, betyder det, at der er flere ældre, som skal forsørges af færre unge. En løsning på dette kunne være at lave det omvendte af den kontroversielle etbarnspolitik i Kina. Ved at sænke skattetrykket på børnefamilier, kunne man skabe økonomisk incitament til at få flere børn. En anden udfordring er, eftersom kvinder ikke længere bliver hjemme for at passe børn, ser mange kvinder det at få børn som en hindring for deres karriereuddannelse. En måde man kunne komme udenom dette problem er at investere i sociale programmer, som skal kunne hjælpe kvinder med at komme tilbage på arbejdsmarkedet efter en lang graviditet. Man kunne også opfordre fædre til ofte at tage barsel for at aflaste derhjemme. For at kunne afvikle en alternativ løsning, som også virker i praksis, er man næsten udelukkende nødsaget til at se fremad. For hvis der allerede fandtes løsninger til disse problemstillinger, var de sandsynligvis allerede ført ud i verden. I den sidste halvdel af 1800-tallet, da industrialiseringen i den vestlige verden for alvor tog fat, revolutionerede det deres samfund. Hvor man før var nødsaget til at lave sine produkter manuelt ved håndkraft, kunne man nu gøre det maskinelt. Det førte til billige produkter, som nu blev tilgængelige for den almindelige borger. Det førte til en exceptionel populationsforøgelse i Europa fra 100 millioner til 400 millioner mennesker mellem 17 og 1900-tallet. Det er nok ikke alle sektorer, der nød lige godt af denne udvikling, for sundhedsvæsenet er stadig helt og aldeles afhængig af sygeplejersker, læger, hjemmehjælpere, kirurger osv. Eftersom at computer og robotter bliver mere og mere avancerede, er det ikke usandsynligt, at de vil kunne overtage nogle af disse roller i fremtiden, eller i hvert fald assistere i sådan en grad omkostningerne omkring pasning og pleje af ældre og syge vil blive væsentligt reduceret. Går vi i den retning, er vi selvfølgelig også nødt til at gøre op med os selv, hvor meget menneskelig kontakt en patient har krav på, og hvad vi skal gøre af de ansatte, der bliver udskiftet. Det skal selvfølgelig også nævnes, at selvom der midlertidigt vil opstå mere arbejdsløshed, vil der efterhånden opstå nye arbejdspladser til mekanikere og robotingeniører.